Københavns Lærerforenings kolonier sender hvert år mere end 4.000 københavnske skolebørn og unge afsted på sommerferie i hele Danmark. Her kan du både komme på en af de populære temakolonier eller på en helt almindelig feriekoloni. I denne film ser vi nærmere på feriekolonierne. En feriekoloni handler først og fremmest om at komme væk hjemmefra og ud i det smukke sommerland sammen med en masse glade og søde børn, unge og voksne. På en feriekoloni laver man sjove og hyggelige aktiviteter sammen. Når vejret tillader det, bader man ved den nærliggende strand. Her kan man lege i vandkanten eller tage svømmetag i bølgerne. Der er altid mindst én voksen med i vandet, mens en anden voksen står inde på land og holder øje. Feriekolonierne har mange forskellige aktiviteter, så du kommer ikke til at kede dig i ferien. Hver dag sker der ting, som du kan være med til, men der er også mulighed for at lave ting, som du og dine kolonivenner har lyst til. På feriekolonien er der voksne, som er gode til at finde på spændende og sjove aktiviteter, som giver dig og de andre børn mulighed for at være aktive, mens I er på ferie. Hvis du vil med på feriekoloni, skal du have lyst til at deltage i de mange forskellige aktiviteter, som de voksne sætter i gang. Og så skal du have lyst til at være sammen med en masse glade børn og voksne i en uge eller to af din sommerferie.